sidder fast på rammerne. Området en god snitrammer er det, de ellers stødser på æggen i guldbær på sådan en fin morgen. Inden der kommer, Thomas Schmidt Nørgaard er på snitvognstur med chauffør Jens Erik Andersen og netop på vej til at tanke op. Ja, vi er lige stedet, det bliver lige nu helt ned i din, ned på de store lade på den dag. Så nu har jeg brugt 18 tons, og efter vi 4 tons her på, så håber jeg på, at det er nok for i dag. Nu kører vi så ned imod Horsens. Hvordan ser det ud? Tror du, vi får fod med sten i den her omgang? Ja, når forholdet er det forholdet, så er det ikke helt blødt. Vestvænden kan bryste sig tre hjælpe, der bliver belønnet for deres mod af en karnevisfond, og hver får 10.000 kroner. Den ene er sygeplejersken Jakob Ræl fra Psykiatrisk Hospital i Risskov. Han havde en patient ud fra en stue, hvor røgen stod i tykke sorte bølger. Patienten gjorde altså stærkt modstand, men Jakob Ræl gik hende løftet ud. Henrik Roman og Jakob Ebro Demir er to andre hjælpe. Henrik Roman sprang i Randers Havn for at redde en kvinde fra at drukne, og Jakob Demir sprang også i havnen. Han kunne se, at flere af de personer, der tidligere var sprunget vandet for at hjælpe, også var ude og drukne. Med børnene. Det betyder, at der også bliver lavet aftaler for de fremtidige ferier. Det betyder selvfølgelig så også, at de sager, der opstår ved juletid og ferietid og så videre, det handler om, at der er penge, og så er noget, der tidligere har været aftalt eller fastlagt, eller at der ikke har været fejl opmærksomhed på det. Så det kan være faktisk galt. Den nemme jord er nær sig lige fra, hvornår skal børnene hentes i forbindelse med julen, og hvem skal stå på transporten, og hvornår skal de komme hjem igen. Og skulle du have behov for hjælp fra statsforvaltningen til at få julen med børnene? Det er holdt mellem Brødder og Malling, men lastbilen den er til sydlandet væk, men det er at køen... Miro. Thank you.
Det er virkelig rart, der er to rart, der er attrakt. Det der gør, at den er fint på meget store fodspor. Gammeldags rart, så de her, ja, dog, de har en meget stor spredning ud over store områder. Så det er lige op i 800 km. Men det må jeg få til at ske, og ikke små til at ske. Når det kommer til at se ud i praksis over hele Grønland og Arktis. Det er spændende. Det er stadigvæk en uafhængig. Jeg siger, fordi at I vil sikre jer, at når satelliten siger, at den her is er 6 meter tyk, så kan I gå ned og måle rent fysisk det bestemte område, det ene ligger nord på Grønland og Canada. Der må man have folk oppe, og satelliten vil være dedikeret, specielt mod det område. Banen vil være tilpasset, så man passer folk det område. Samt som i satelliten baserer, så vil der være folk på jorden, der lukker. Der vil være folk i fly. Det er noget, vi står. Ja, det var det.